Goddag. Hej Sofie. Hej Sofie. Så har vi eksamen i dag, og vi gerne vil lave en analyse af Simon Peter, som er et digt, skrevet af Adam Oehlenschläger. Udgivet i 1805. Ja. Yes. Men først vil vi lige hurtigt snakke om titlen og temaet. Digtet, det beskriver jo en fredfyldt morgen i naturen, hvor forskellige elementer som blomster, fugle og havet, det skaber en harmonisk atmosfære, som vi kommer meget mere ind på og skal snakke om. Og temaet, det kredser om naturens skønhed og dens evne til at vække dybere sådan erkendelser og meninger med livet, altså sådan generelt, som emnet nu engang var. Ja. Jamen altså, digtet omhandler jo ham her Simon Peter, som er en ung, fattig fisker, som sidder stille og roligt i sin båd og kan begynde at høre Gud igennem naturen, og Gud fortæller ham, at han skal skifte hans virke om til at være i stedet for en fattig fisker, så til at være en åndelig leder. Og det ser vi hen mod slutningen af digtet, at han begynder at skifte om til hans nye virke, hvor han skal lede folk og fortælle folk omkring Gud, i det her med, at i det første del af digtet, der er 15 strofer med fast 4 vers, eller 4 linjer i hver strofe, hvor til sidst, der kommer der bare en lang køre uden nogen rigtig struktur i, som viser hans skift fra det normale fiskeliv, hvor han ved, hvad han skal hver dag, og over til det her hans nye tid som åndelig leder, som er lidt mere sådan løs og usikker. Ja, altså digtet er skrevet i romantisk og lyrisk form, som vi kan se igennem de her personlige tanker og følelser, der er blandt ind i det. Og sproget, det er romantisk og appellerer til patos, som er følelser. Det kan vi blandt andet se på strofe 14. Ser dit forhen blinde øje en gang nu sin skaber i dog. Yes. Har det endeligt da lært at tyde dette stumme sprog, som viser de her personlighed og følelser, der er indblandet. Og især igennem billedsprog og naturbeskrivelser, hvor naturen beskrives som idyllisk og perfekt, som er med til at skabe den her harmonisk og rare billede af verden, som vi snakkede om tidligere. Digtet tone er også ophøjet og åndeligt og idyllisk. Det ses der blandt andet, at Oehlenschläger bruger metaforer som naturens store bog og kaster hen på sol og jord til at symbolisere det her med, at Gud er i naturen og kan ses igennem naturen. Og det er generelt fyldt med de her symbolikker her, der sådan sammenknytter Gud og natur til det samme væsen, og det her med, at Gud og fugle og alt muligt. Det, guddommeligheden i naturen. Ja. Og så vil jeg snakke lidt om billeder og symbolik, fordi at Adam Oehlenschläger, han bruger specielt blomster og fugle og havet som symbolik til at skabe et billede af den idylliske måde naturen den er på, som han jagter, mens han skriver det her digt. Og der har vi blomsterne, og de repræsenterer sådan skønhed og renhed, der er i naturen, og sådan blandt andet beskriver han liljer, roser og tulipaner nævnes sådan, altså specifikt, og de symboliserer forskellige aspekter af naturen, og hvor prægtig og hvor smuk og hvor idyllisk den er. Og så har vi jo fuglene, som også bliver nævnt, og de er jo sådan lidt mere, de er jo lidt mere frie i det, og de giver en vis glæde, og vi ved, at det er forår, og sådan, når vi kan høre, at fuglene de synger i haven, og det kender vi også fra nu her, når vi kommer ind i en lysere periode. Og det er jo noget med, at der er sang på en eller anden måde, og det bidrager til den der harmoniske stemning, som der lidt er lagt op til igennem hele digtet. Og så har vi havet. På en eller anden måde, så giver det jo sådan en ro og uendelighed, kan man nærmest sige, at
Det er jo en enorm stor del af naturen, havet, og der er mange, der har stor glæde i det og sådan noget. Og det er derfor, han tager det med i sit digt, som, altså, fordi mennesker er en del af det og sådan. Altså, det er bare en enorm stor og vigtig del af naturen. Ja. Så har vi noget budskab. Digtet, det sådan formidler en dyb forbindelse mellem mennesket og naturen, som, altså, ja, det er det generelle budskab. Og det antyder, at ved at observere og værdsætte naturens skønhed, kan mennesket opnå en dybere forståelse af livet og dets mening. Hvilket Adam Oehlenschläger jo faktisk er meget kendt for at have som budskab, og det er jo bare endnu et digt fra ham, som viser det her, altså at han sætter fokus på det, eller hvad man skal sige. Og det var jo også sådan noget, som Oehlenschläger gik rigtig meget op i, altså at der var himmerige på jorden, sådan, og ikke så meget efterlivet, som det jo faktisk utrolig meget har været tidligere i romantikken, hvor man, altså, Oehlenschläger, han er jo lidt mere sådan set som den, der tager en over i, at efterlivet, det skal man ikke lige tænke på. Man skal leve i nuet og se på den flotte natur og sådan noget, men stadigvæk have den her guddommelige del over naturen, og hvordan det er at leve i naturen, og at vi skal nyde den og leve i det, og ikke så meget, at vi er sjæle, der er fanget på jorden, og sådan, som det jo tidligere er i romantikken, i andre perioder i romantikken, tidligere perioder. Ja. Ja, og så er der jo lidt med, at han bruger nogle digte. For eksempel i strofe 1, linje 3, der har vi lige fundet et par eksempler her. Kruse vandets vande. Og det er jo det der med vandets vande, kruse vandets vande, blande. Og det er jo sådan noget, rim, han benytter sig af. Og så igen i strofe 2, linje 1, linjen op sig lukker, bukker, så som egentlig er, indrim. Ja, så det benytter han sig af. Og så derudover har han noget trokæisk rytme, når han for eksempel i strofe 5, det fik jeg ikke. Men som han fornøjede i øjet, hvor fornøjede i øjet er en trofæisk rytme. Det er jo sådan lidt, og trofæisk rytme, det er jo som et ord, der består af en rytme, som sådan lidt lyder ens. Ja. Og så har vi fandt vi nogle besjælinger også at tage med, fordi han har faktisk en del besjælinger med. Og det er jo nok egentlig også med, at den her Adam Oehlenschläger måde at skrive digte på, med at når man bruger naturen rigtig meget, så er det også naturen, der er rigtig mange måder at give besjælinger på, og give den her, at de live og sådan, at ja, nu tager jeg lige nogle eksempler. Kruse, havets vande blande sig med lundens blomsterduft. Altså, havets vand beskrives som om, at det kan kruse og blande sig med blomsterduften, hvilket giver sådan noget, altså vandet noget menneskelige egenskaber, altså overnaturlige egenskaber jo, egentlig. Og så har vi et eksempel mere i strofe 2, linje 1. Linjen op sig lukker, bukker under sommerfuglens vægt. Hvor det jo så er linjen, der beskrives som om den kan lukke og bukke sig. Og det er jo igen, det er jo også mennesker og dyr og sådan noget, der lukker og bukker sig. Og det er jo ikke, jeps. Og så har vi nummer 3. Og den duft, som viger siger, hvad han aldrig før har vidst. Strofe 6, linje 3. Duften beskrives som om den kan sige noget. Og det kan dufte ikke. Så har vi fjerde eksempel med os. Og mens blomsten viger, stiger frem en yngling lille hvid. Strofe 12, linje 3 og 4. Blomsten den beskrives som om den kan vige og stige, hvilket er menneskelige sådan handlinger, eller hvad man skal sige. Altså det kan blomster også, men
i det her, på den her måde, Adam Oehlenschläger, han lidt får det med ind over, så er det jo sådan lidt mere som om, at det er, decideret handling. Og så har vi jo egentlig, altså, hvad han sådan vil med digtet. Og det er jo egentlig, at Adam Oehlenschläger, som jeg også lidt har været inde på, at han vil gerne over i en lidt ny tid, i stedet for at vi lever som fanger på jorden, så er vi lidt mere over i, at vi skal nyde den tid, vi er her i, og altså, Gud han er her stadigvæk, men vi skal også leve i nuet, og sådan, ja. Og Adam Oehlenschläger havde meget fokus på, at det var naturen, og sådan, ja, altså digtet, det er jo en hyldest til naturens skønhed, og dens evne til at inspirere og oplyse mennesket. Og det opfordrer læsere til at tage sig god tid og sådan at observere og værdsætte de små detaljer i naturen, og så finde glæde og mening i dem. Jo. Ja. Så, altså. Og det her med, at vi er mennesker og en del af naturen, og vi er ikke over den, men det er en stor symbiose, vi lever i. Ja. Jamen det er helt klart det, han har meget fokus på i forhold til de tidligere forfattere, vi har både har arbejdet med, og der var i romantikken før. Ja. Men jeg tror egentlig, at det var det, vi havde for vores eksamen, så mange tak, Sofie.